Hej. I dag der skal vi fotografere en solnedgang ud over de svenske skove. Jeg har stillet mit Fuji GFX-kamera op med en 110 mm på, stillet den på blende 8, stillet skarpt, og monteret en filterring, fordi her har en 77 mm filteradapter. Jeg vil montere en Nisi V5 Pro, og har taget adapteren her, som vi monterer først. Jeg skal lige ramme gevindet her, sådan der. Når man nu har en adapter på, der går en stepring fra 82 til 77, så skal man ikke stramme sin holder alt for kraftigt. Og så kan den være svær at få af igen. Men når man har strammet den her til, så er den fint. Så kan man sætte holderen på. Og solnedgangen her er lidt speciel i dag, fordi der er en kraftig stribe lige ovenover skoven. Og himlen kommer lidt højere op, og den er ikke så kraftig. Så jeg har valgt at bruge sådan et reverse filter, hvor vi har en kraftig overgang her i midten, og så er den aftagende heroppe, mens der ingenting er hernede af, hvor jeg har søen i forgrunden. Så vi prøver at montere den her. Går ind her, og så sænker vi den lidt ned, indtil vi ser, at vi er på det rette sted. Og det er vi deromkring. Og så kan vi lave en ny eksponering, og så skulle vi gerne have en super fin eksponering. Sådan.